Hej så, og det er 30 Gaming Academy, og jeg vil tænke mig at vise jer, hvordan man får en høj DPS på en Demon Hunter i Diablo. Så hvis vi lige prøver at kigge på det, så man kan se, at min DPS på 163.000. Og altså det bedste råd jeg giver, det er at få masser af critical hit damage. Det er nok det bedste man kan få. Som man kan se, har jeg 50 critical hit damage herovre. Dexterity og attack speed er også en rigtig god ting at have, hvis du ved skide meget. Ellers skal I bare lige kigge på hvad jeg har. Lidt vitality er godt her, som har live. Men se på critical hit damage, så kan I næsten kun finde noget ud eller få en høj DPS. Og jeg vil råde til at bruge de her skills. Det er nok det bedste man kan få. Og så hernede i passive skills skal I nok bruge steady aim, så jeg skal have 10% mere inden for hvis monsteren er længere væk end 10 yards, og sharpshooter der giver critical hit damage 3% per sekund, og det gør I får en rigtig høj DPS. Og så er der archery, giver 50% critical hit damage, når jeg bruger crossbow. Crossbow burde være første valget jeg bruger som Demon Hunter. Det var så alt. Tak fordi I var med.